Hej, jeg hedder Karoline, og i den her video der tager vi et kig på, hvordan du logger ind i Dataløn. Hvis du er en kunde, der er flyttet fra Dataløn branche og herover til Dataløn, så har vi i første omgang sendt dig en e-mail, der hedder du oprettet som bruger. Den skal du lige bruge til at logge ind første gang, så vi kan få oprettet dig en adgangskode. Men efterfølgende, når du skal logge på, så går du her på dataløn.dk og bliver mødt af vores forside her. Du kan trykke login oppe i højre hjørne, rulle lidt ned og vælge Dataløn login. Du klikker her og bliver nu mødt af et vindue, hvor du skal udfylde nogle informationer. Det er altså virksomhedens CVR-nummer, dit brugernavn og en adgangskode. Du skal også vælge, om du kunne tænke dig at få en engangskode enten på sms eller på e-mail. Det er ikke alle brugere, der er blevet flyttet, hvor der har været et telefonnummer tilgængeligt, så vælg gerne her, du gerne vil have en engangskode på e-mail. Du trykker næste og skal så indsætte den her engangskode. Når du har gjort det og trykker login, så snyder vi lige lidt her i bedste tv-køkkenstil, ryger du ind i Dataløn og er nu logget ind. Nu nævnte jeg før det her med, at det er ikke alle, der har telefonnummer på, og det anbefaler vi altså, at man skal have, så man netop kan modtage de her engangskoder på sms. Så for at gå ind og tjekke, om man har det, eller gå ind og tilføje det, så vælger vi det lille tandhjul heroppe i den blå bjælke, trykker på den og vælger brugeradministration. Nu kommer vi herind og kan se, at jeg har 2 brugere liggende. Jeg vælger min fornavn efternavn bruger, og kan se nu her de brugeroplysninger. Brugeren her er oprettet med et mobilnummer, men er det ikke tilfældet, vil den stå blank, eller hvis jeg gerne vil rette det, så trykker jeg heroppe i højre hjørne. Jeg kan nu ændre på navnet, jeg kan ændre på mobilnummeret, hvor vi jo så anbefaler at få indsat et mobilnummer på den bruger, der er pågældende. Jeg trykker gennem, når jeg er færdig med mine ændringer, og kan nu gå tilbage til min oversigt over medarbejdere, der har adgang til systemer. Det kan også være, at du for eksempel gerne vil give adgang til din revisor eller en anden kollega. Det kan du gøre hernede ved at sige opret bruger. Der er ikke nogen begrænsning på, hvor mange brugere du kan have, og der er ikke noget, der koster ekstra, så giv de adgang til de mennesker, hvor det kunne være relevant. Er der nogle spørgsmål med det her med tilføjelse af telefonnummer eller problemer med at logge ind, så skal I jo ikke tøve med at ringe til os. Vi sidder klar til at hjælpe. Du må have en rigtig god dag. Hej.